Ja, altså vi vil gerne lave en podcast, og ja, det skal handle om jul og nytår, og det er sådan første podcast ting, vi laver, ja. Hvad er den bedste julegave, I nogensinde har fået? Bedste julegave? Jeg holder ikke jul. Nej, det er rigtigt nok. Hvorfor har vi lavet et program? Så hvordan er det ikke at have jul, Ibrahim? Jeg har aldrig holdt det, så jeg har aldrig haft sådan en følelse. Nej, men sådan i skolen, når vi sådan alle andre sådan... Ja, Kunne du tænke dig at holde jul sådan, som normalagtigt? nej, det tror jeg ikke. Nej, okay. Og Josef, du er muslim og kristen, så Ja, du holder jul begge og dele. Jeg er ikke kristen, nej. Men, Nej, men ja, I holder jul. men jeg holder jul, ja, Ja. fordi at, ellers ville det være sådan lidt outsider. Kulturkristne, eller hvad den hedder. Ja, jo, Nej, det hedder. Jamen, det er ikke... Okay, men du holder jul, fordi din mor gør det. Okay, Ja. ja. Hvem er jeg, gutter? Nej, men hvordan er det? Altså sådan, vi gør ret meget de traditionelle ting. Selvfølgelig spiser vi ikke gris og sådan noget der. Nej, Men vi ja. spiser sådan julemad, altså vi går ikke rigtig rundt om juletræet, men nogle sjældne gange har vi faktisk juletræ, og vi får også gaver og sådan noget der. Så det er rigtig hyggeligt. Ja, hvad så med ramadan? Nej, ramadan, der faser jeg lidt. Nu skal jeg så gøre det sådan rigtigt sådan næste år, men ja, ramadan, der gør jeg det. Ja. Ja, Hvem er så- dig? Hvordan? Ja, okay, jeg holder jul. Bedste minde, jeg tror det var, da jeg fik mit, sådan en stjernekikkert. Og eller også da jeg fik en Nintendo Switch, og ja, så hoppede jeg ud af min underbrugsvindue. Det var ret grineren. Fordi du fik en Nintendo. Ja, jeg var meget glad. Jeg er Knud, Et minde. holder du af jul og sådan ting? Ja, jeg holder jul, men Ja. også sådan nærmest helt dansk. Måske 10% polak. Men, det er fordi min oldefar han var polak. Men Ja. Julemænd. anyways. Hvad? Et julemænd. Et jul. Julemænd. Måske da jeg var lille, da julemanden han kom. Ja, nå, ja, okay, men du holder ikke jul. Nej. Hvad så med nytår? Hvad laver I der? Ja, jo. Ja, det er sådan Ja, halvt. Fordi vi fyrer for det meste bare fyrværkeri af. ja, men spiser I sådan noget, har I gæster eller sådan? Ja. Ja, Det er bare sådan der, vi fyrer af for det meste. Vi prøver et par tusind. ja. Men det er også fordi, du holder ikke jul, så det giver mening, at du Ja. ligesom, du lige var vel, Josef. Nå, Sætter lige om. okay, altså jeg kom lige i tanke om nissevenner, ikke? Nissevenner. Ja, det er så sjovt. Ja, Nissevenner. ja, Det er så sjovt, hvis man får noget. Ja, det er sjovt, hvis man får noget. Jeg har ikke fået noget i år. Jeg har fået en ting. Lad os lige starte. Hvem har I? Giver til bilder. Vildt, Jeg giver til en dreng, der hedder Lukas. Han er. Giver til en ting. Giver til Mads. Ja, Hvor svær. Det bliver sjovt. Fordi Mads, han er sådan... er det en god lærer? Han er lidt, altså, nogle gange så tænker jeg på ham som ham der, den fede onkel. Det er rigtigt. Det gør Uden nogen børn selv. Så hvor mange ting har I alle sammen fået? Altså, af min nisseven? Ja. Jeg har fået... 3 ting, men 2 af dem fik jeg på samme tid. Altså, jeg har fået sådan 4 julestokke, og så sådan en Marsbar, og jeg ved, de der juleskum. Ja, juleskum. Ja. Hvad har du fået? Jeg har kun fået én ting indtil Ja, videre. hvad? Det er sådan lidt ribig, men det er fint nok. Jeg har fået en, det var en kæmpe pose sådan, Tivoli-bolsjer. Det var meget Det er meget lækkert, ikke? Men det er Ja. bare småt. Hvad med dig? Jeg har fået en plade med marabu, med sådan noget dime Lækkert. i. Og så har jeg fået, i dag har jeg fået syltede agurker og en pose med savkød og chips. Ja. Okay, hvad har I givet? Jeg kan godt starte. Jeg har ikke engang sagt, hvad jeg har fået. Nå, har du ikke? Ja, det kom. Jeg har fået en ting. Ja, hvad har du Det er sådan fået? en kæmpe julestop. Jamen, det var også meget godt. Nå ja, det fik du på første dag. Ja, okay, men jeg har så... Jeg har givet bacon chips og en sådan appelsinsodavand, sådan en ting. Ja. Ja, Jeg har givet sådan nogle Oreos med gingerbread smag. ja.
Sådan noget julesmag. Og så har jeg givet en plade med Marabou. Chokolade. Ja, jeg har givet, så først så gav jeg sådan, det var ret lort, ikke? Det var fordi, jeg var sådan lidt stresset, ikke? Jeg gav 3 bolsjer, som smager lidt interessant. Så gav jeg en kæmpe plade Marabou. Så har jeg givet... Det var sådan anden dag. Så noget chokolade, og så havde jeg også risen som for sjov-agtigt. Drille. Ja, okay. Jeg har en med... Han væltede på sin stol. Vil du ikke se det? Nej, vi skal seriøst have kamera på. Ja, okay. Så hvad er jeres yndlingsjulesnack? Julesnack? Æbleskiver. Ja, er vi enige? Æbleskiver, det er også bare. Men det er også sådan, det er også noget, du får i skolen. Ja, det er rigtigt. Nej, jeg mener sådan på pebernødder. Pebernødder, jeg elsker, de er så klassiske. Ja, men Ja. du er sådan, Pebernødder. jeg føler, du har aldrig sådan der. Ja. Ibrahim, vil du nogensinde smagt risalemang? Nej. Nej. Stakkels dig. Ja, det er faktisk. Nej. Men Så han ved ikke, hvordan det smager. Er det det samme som risengrød? Nej, men det er sådan mandler og flødeskum. Det er sådan meget sødere og Det er sådan anderledes. lettere. Det er sådan, ja, Der er anderledes. kris i det, ikke? Nej, hold den. Jo, det er der. Nej, er du i dum? hvad? Risalemang. Ja. Dum. Der er gelatin i. Du er lidt dum. Nå. Kan du huske dengang, man fandt ud af, at nissen ikke var rigtig? Ja. Det var så... Er det sådan ikke rigtigt? Nej, sådan, det fadede lidt, fordi jeg var sådan lidt, er næsten virkelig rigtigt, men jeg gad godt at sådan tro på det, indtil sådan, jeg fandt ud af, at sådan, mine forældre sagde sådan, det er ikke rigtigt sådan noget her. Og så var jeg sådan, nej, fordi også sådan julemand, jeg tror også på julemanden og sådan noget der, så. Ja, altså, mine brødre, ikke? De tror stadig på nissen. Gør de det? Ja, altså, det ville ikke give mening, hvis jeg ikke fik gaver, så derfor får jeg gratis gaver af nissen. Det er faktisk ret luksus. Ja. Du vil også bare sige, at næsten ikke bare ikke kan lide dig. Min Og at far, dine ikke? brødre er noget særligt. Min far downloadede også en app, så dengang vi var små, så sådan, han kunne sætte sådan nisser ind på ting. Det så faktisk ret realistisk ud for sådan små børn, ikke? Hvor vi troede så meget på, at der var sådan en nisse, der hed Trille og sådan noget der. Det var sygt sjovt. Men altså, indtil man fandt ud af, at det ikke var rigtigt. Med sådan noget der. Ja, men Nå. okay, så ja, altså sådan, hvad laver I sådan imellem jul og nytår? Sådan, slapper I af, har julefrokost? Jeg eller? hygger bare. Hygger Ja, bare. Men sådan, Jeg har jo gerne at lære. Altså, hygger i december? når man sådan, altså sådan spiller du Playstation med din familie, mødes I med venner, eller sådan mødes I med den familie, I ikke holdt jul med, sådan, hvad laver I? Nej, jeg er sådan, jeg laver faktisk ikke rigtig noget sådan særligt. Jeg sidder bare hjemme, venter på, at det bliver nytår. Fordi jeg elsker også nytår, det synes jeg er rigtig nice. Når sådan i de der dage lige efter, Jul. Ja. Ja. Ja, så sidder jeg og prøver mine nye gaver og sådan noget. Nu har en god pointe, men jeg ønsker mig, jeg er allerede kommet i den alder, hvor jeg ikke ønsker mig ting. Så sådan. Der skulle være flere mandler. Flere mandler? Ja, Altså flere mandler. Ja, men flere mandler, så der er flere, der kunne vinde. ja, Jeg vil gerne vinde. præcis. flere præmier, flere mandler. Ja, Jeg havde også i sådan, så er der i risalemang nogle gange, hvor der er sådan halve mandler. Ja, det er sådan noget, også så man, ikke så man lige tror, man får mandel. Ja, man kan mærke det, ikke? Og så er der sådan to, der er sådan lidt sat sammen, men de er ikke. Så sådan mærker man. eller måske sådan lidt sjovere gaver, i stedet for sådan, nu er det traditionelt at have sådan en marcipangris. Det har vi ikke rigtig, fordi der er ret mange, der ikke spiser marcipan i min familie. Jeg vil jo sige parsiman. Ja, men ja, Jamen, nu, jeg bliver helt nysgerrig. ja, hvad så? Velkommen. Har I nogensinde fået den der mandel? Altså, når man er barn, ikke, så altså, ens forældre sniger den nogle gange ned i ens skål. Nå, der er faktisk Nej, det har jeg ikke. Jeg har kun fået den sådan rigtigt. Mine forældre proppede den i min sådan, der skål hvert år. Jeg har faktisk fået den sådan ret mange gange. Jeg er ret heldig med det der. Hvad får man, hvis man finder mandlen? Hvad skal man have? Altså, jeg må også, Får man en mandelgave? man får noget sådan,
enten noget legetøj, eller tøj, eller bare et eller andet. For mig, vi får sådan, det er faktisk ret tit, vi får sådan Toblerone, sådan stangagtigt. Sådan bare Toblerone chokolade. Ja, jeg får også bare et eller andet sådan chokolade eller sådan noget, eller slik-agtigt. Okay. Altså, jeg kom lige i tanke om noget, ikke? Hvad hedder det? Det er vist noget, men der er jul og Eid samtidig et eller andet år. Ja, skal vi tjekke, hvornår det er? Ja, som bedøvende kaldte det Eid, som sådan, I ved, når man kaster noget Eid-agtigt. Eid-friend. Når man jitter noget. Eid-friend, ja. Har I nogle juleritualer eller et eller andet? Hjemme hos mig? Sådan, eller, ja, sådan, hvordan ritual? Altså på juleaften, eller... Ja, bare et eller andet. Altså den 23. december, der spiser vi altid sushi. Altså sådan noget, vi altid laver. Altså, nogle gange spiser vi sådan noget fondue, sådan noget kogende olie, hvor man dypper kød ned i den 23. Og så, ja, når jeg kom i tanke om, vi nogle gange laver, ikke? Det er fordi, at vi har sådan en, der drikker sådan lidt meget i familien. Altså, han er ikke alkoholiker, men ja, han kan godt hvis man drikker meget, så er man alkoholiker. Nej, ikke, han drikker ikke så meget. Altså, Men hvis man drikker, er man alkoholiker. ikke nødvendigvis. Hvis du drikker en øl, men han, altså der er min onkel, han er lidt skør nogle gange, så han vil, han lavede sjov med, at der var portvin på bordet. Kan du? Hvad er Josef? Okay, jeg har lige fundet ud af, at der står der omkring år 2033. At der er Eid? Ja. Omkring. Ja. Hvordan ved de ikke det? Ifølge nogle beregninger. Vi er ikke sikre endnu. Ja, Så der hvorfor ved de det ikke? det ved jeg ikke. Kunne der være mange grunde til. Jeg tror, det er fordi i den islamiske kalender, ikke? Ja. Så tror jeg, at den er anderledes end den normale kalender, hvor det er 365 dage. Kan vi godt gå tilbage? Ja. Så det er sådan bytte rundt. Ja, men, vi snakker jo, men ja, okay, hvad med, hvad hedder det sådan, laver I sådan i vinterferien, ikke? Eller i juleferien hedder det. Ja. Hvad laver I egentlig? Sådan. Slap af. Men man laver ikke rigtig noget, der er ikke nok tid til at tage på ferie rigtigt. Nej, hvor lang tid er den nu her? Det er 2 uger. 2 uger. 2 uger juleferie, er det? Ja, der er ikke rigtig noget at lave, føler jeg. Nå, ja. Ja, Okay, også juleferie, det er jo sådan, både det er også, det er fra den 19. til helt ind til den anden, eller hvad? Man kan ikke rigtig nå noget, fordi du skal sådan også holde nytår. Så du kan aldrig rigtig, ja. Og det ligger sådan i midten af juleferien. Har I nogensinde holdt jul eller nytår i et andet land? Nej, faktisk ikke. Nej, det tror jeg ikke. Komme på ferie på sådan, tage det væk fra, sådan, altså, tage det væk fra store tider, sådan fødselsdag, højtider, sådan noget der. Så tager jeg bare væk. Ja. Hvorhen? Hvad? Væk? Hvad mener Nej, du vi væk? prøver at undgå det. Altså sådan, når Undgå at tage væk. Ja. Nå. Så sådan, Jeg har faktisk tit fejret min fødselsdag og Jeg har et mit spørgsmål. sommerhus i Ja, det har jeg også. Jeg har et spørgsmål. Hvad er den mærkeligste julegave, jeg har fået? Ja, mærkeligste. Mærkeligste. Altså, jeg får frysepizza. Frysepizza. Ja, det er fordi, altså, jeg var altid sulten, når jeg kom hjem fra skole. Nu har vi fundet af, at vi kan købe bake-off, ikke? Men, men ellers ikke så... normalt så fik jeg pizza. Så fik jeg sådan et års forbrug af min mormor, der lavede frysepizza til mig. Og det var luksus. Et helt år. Ja, helt over, hvor hun lavede tæller pakkelej. Fordi at så har jeg fået snørbånd til min sko. Skrigkugle snørbånd, jeg aldrig har brugt. Og var det til Air Force eller sådan? Hvad var det til? Air Force, men Kan man ikke bruge snop og tal? Jeg tror det er, jeg har fået sådan et plysret. Sådan et ting, man kan tage uden på sit bilret. Nå. Sådan et lyserødt. Hvad skal du bruge det til? Nå, det er sådan, så er det Jeg ved sådan. det ikke. jeg tager det på din bil. Ja. Altså, det mærkeligste, jeg nogensinde har set kunne få, det var nogen, der fik en nummerplade i julegave. Wow. Ja. Sådan en registreret nummerplade. Ja. Altså bare sådan en ED. Min far, han gav os for sjov, altså han havde betalt den, men han gav en parkeringsbøde til min mor. Okay, sjovt. Det er Okay. meget sjovt. Hvad er det mest... sådan... Hvordan kan man sige det?
Hvad siger du? Bare læs op fra ChatGPT. Ja. Hvilken en? Flot. Ej, du er Okay, hvilke julefilm kan sådan altid få jer i godt humør? eller dårligt. Alene hjemme. Lad os lige være. Ja, alene hjemme. Dårligt. Det tæller dårligt også. Jo, vi kan også sige dårligt. Vi starter. Grinch. Nej, jeg føler, det Sad Hansen altid skal sådan være ked af det, når så. Men så han bliver glad til sidst. Det kan, jeg er sådan ked af det i starten, så bliver det glad. Ja, det siger alene hjemme. Jeg er lige Den bedste, ja. faktisk ikke. Den kan både få mig i godt og dårligt. Hvad er det, etteren eller toeren? Det ved jeg ikke. Den vi så i musik. Den... Nå, Var det gætter? det var etteren. Ja. Det var etteren. Nå. Toren, det var han i New York. Den er ikke lige så god som etteren. Nej. Nej, det var, Men den, det er det var stadig- toeren så. Den er stadig god. Det var den, hvor den var på Trumps Hotel. Nå, det er rigtigt. Jo, Det er nå, så okay, toren. jamen, så var det toren. Har du så slet aldrig set etteren alene hjemme? Jeg har nok set den. Jo, jeg så den hjemme hos en ven engang. Ja, toren er sgu det bedre, synes jeg. Jeg synes, toren er bedre. Etteren er bedre, altså den, hvor han er hjemme. Ja, jeg kan bedre lide toren, fordi Ja. jeg synes, der var mange flere sådan traps og sådan noget der. Okay, drenge. Jeg har et spørgsmål. Hvad? Nå, jeg har et. Okay, fint. Mange flere traps, der var i etteren. Lad mig lige snakke. Hey. Jeg har lidt anger issues. Nå. Det er lige meget. Okay. Det var fandme altid. Fortæl noget om Hvad hedder det? Hvad er sådan... Hvad er det vigtigste for jer ved jul? Sådan, eller ja, gaver. Et eller andet. Gaver. Jeg føler sådan, I ved stemningen sådan, når Ja, sådan alle familien er glade. Alle familien er glade og sådan. Ja, nej. Jeg kan huske en jul, min far lå på hospitalet hele december, ikke? Jeg var ked af det juleaften. Jeg havde ikke et smil på læben overhovedet rigtigt. Sådan, jeg var ked af det hele tiden. jo. Hvorfor lå han på hospitalet? Hans ryg. Nå. Ja. Ja, okay. Der er sådan en diskers. Ja. Så jeg hende være. Hvilke julepind er et must i et hjem? Altså, Pind? hvad siger jeg? Hvad? Jule sådan dekoration. Julepind Nå, er et must. Et must. Et juletræ, vil jeg sige. Ja, juletræ. Juletræ er det sindssygt det must. Men jeg har ikke et jule... Men du er heller Hvad med ikke. dig? Hvad er det med dig, Josef? Ja, altså, jeg ved, det eneste julepynt, jeg så mig som, det var julelys. Sådan, I ved, de der kalenderlys. Nå, ja, vi er ikke helt færdige med sådan en julehalløj, så Jeg har sgu kun hos min far er der intet. Sådan absolut ingenting, men... Nej, men din far, han er også muslim, er han? Jo, vi holder det ikke særligt. Vi fejrer det lidt, ikke sådan julemad, bare sådan julehygge, ikke? Men ikke sådan særlig meget pynt eller noget. Hvad for en julekalender har I? Julekalender? Jeg har faktisk Slik, sådan en slikjulekalender. Ja, eller bare skrabkalender, et eller andet. Hvad er den bedste slikjulekalender? Bedste? Ja. Jamen, jeg ved det ikke, jeg har aldrig haft en. Det er faktisk helt vildt. Har du aldrig haft en? Nej. Nej, Jeg holder ikke engang jul, og jeg har haft en. jeg tror, jeg har haft en Maltesers. Nej, Mabu. Nej, den der kimchi chips. Nej, bro, den er bare underlig. Ja, den Du er bare bare- for stor. du bare Man for får mange sådan en penge. pose chips hver dag. Ja, hvor den er bare underlig. De der Eller Kinder er altid en klassiker. Altså, jeg Ja, har ja, smagt ja. Kinder. Den er god. Jeg ved ikke, om I kender dem. Oreo, jeg får sådan en Oreo eller Marabu, og så får jeg en nørre. Hvad er jeres forhold egentlig til julesangen? Sådan, det der med at danse rundt om træet, eller bare høre dem i radioen, et eller andet. Jeg hader det faktisk. Fordi jeg kan bare Altså, huske, når de der små børn i min familie, ikke? Og de der voksne i min familie, de elskede det bare. Jeg synes bare, det er så akavet at gå sådan rundt om et juletræ og bare synge. Og hvis du skal holde i hånden, prøv at hvis du kan holde jul med sådan nogle nye, ikke? Sådan, lad os sige, du sådan bliver ældre, og du sådan har fået en kæreste, ikke? Så du holder i hånden, så skal du holde i hånden med deres mor eller et eller andet. Det er akavet. Altså, jeg ved det ikke endnu, selvfølgelig, men altså... Har I noget mere om julen? Eller skal vi gå til nytår? Nytår, altså, vi snakker lidt om nytår, men ja, det kan vi kan godt lide nytår. Okay, jeg har bare et spørgsmål. Hvor meget bruger I på nytår? Ja, bro. Ja, men gæster, ikke? Altså, vi sådan, den dag, hvor vi inviterer gæsterne sådan, så er I hjemme hos os, agtigt, ikke? Ja. Så, altså, vi giver mad og drikke og dessert, ikke? Og så har de fyrværkeri med. Så vi har måske magt på 150. Sådan en børnepark til mine brødre.
Ja. Hvad bor I? Jeg bor cirka sådan, altså max 50, ikke? Og det er sådan på måske Kroner eller 1000? kroner. Og det er fordi, at det bare får sådan der nogle knaldperler og sådan noget lignende. Ja, sådan lidt. Jeg køber ikke knald. Faktisk ikke. Det gør min lillebror. Faktisk, min genbo, han brugte 200.000 på fyrværkeri i sidste år. Var 200.000, Hvor ja. kommer de penge fra? Han er sådan chef fra Lyborg. Nå, Chef så for får du Haralds gratis. Han får det gratis. Damn. Hvem er dig, Knud? Hvor meget får du? det ved jeg ikke. Køber du også bare knaldeboller? 1000, tror jeg. Ej. Knalde hvad? Boller. Knaldeboller. Jeg ved det, der æder det ud. Det er det sådan, du går. Far, jeg vil gerne have nogle knaldeboller til nytår. Speed. See your stream. You're trying not to laugh. Jeg tror, sidste år, ikke? Så Ja. fik jeg cirka 1000. 1000. Det er også fint nok, du har da alligevel ikke jul. Så I skal bruge jeres penge på et eller andet? Ja, det er rigtigt. Nej, faktisk ikke. Nej, det skal I ikke. Men Nej, jeg vil hellere bare bruge det på sådan en bake-off. Eller, dig er bake-off, ikke? Nej, du kan så ikke off. Ja, men Kom, der har et bacon. Når klokken er sådan 23:59 nytår aften, ikke? man løber ud. Nej, bro. Man står på sofaen, ikke? Og så hopper man ned. Ja, Er vi enige? ja. Men jeg løb ud, ikke fordi jeg ikke gad med i ved min ADHD klikkede ind. Så jeg hopper bare ned, og så var jeg sådan, vi ses næste år, og så løb jeg fandme. Hvor jeg løb hen, det ved jeg ikke. Jeg har brugt Google Maps til at finde tilbage. nej, man kunne også gøre det. Man kunne lave sådan en joke, ikke, hvis man er sammen med familien, ikke? Så jeg var lige på toilettet. Ses næste år. Ja, bro. Altså, Okay. Et år senere. Er der noget fra nytår, som jeg helst vil glemme? noget for nytår. Ja, altså sådan, så der skete et nytår, en eller anden gang. Stop lige. Jeg kan huske, jeg var til, vi havde nytår hjemme hos mig, og vi havde sådan nogle venner på besøg. Og så tænder vi sådan en idé, I ved, det der spænder rundt, og så sådan, ja. Og så er der en pige, der får den lige op i øjet, men vi havde sikkerhedsbriller på alle sammen, så. Men Man skal altså se. ja, altid sikkerhedsbriller på. Fandme ja. Sindssygt, hvis man ikke har. Ja. Ej, der er en fra årgang, ikke? Hendes mor siger, hun skal have cykelhjelm på. Ja, det er lige bare. I kan ikke. Det er lige meget hvem der. Nå. Okay, men sidste år havde I nogle nytårsforsæt. Ja. Må jeg høre? Nej. From Jeg girlfriend. kom nu. From girlfriend. Nå. Var det? Ja. Okay. Det var det. Ja, jeg nåede at gøre det. Men ja. Hvem gik ikke så godt. Jeg ikke. Men visk lige til mig, hvem? Er du prøvet? Nå. Efter det der teaterstykke. Godt. Jeg var der ikke. Nå, okay. Men jeg har lige lagt mærke til noget sjovt. Jeg tror, derude, ikke? Der hænger et Palæstina-flag, men det er hængt halvt. Sådan, I ved, når nogen der dør, så hænger man det halvt. Det er ikke så sødt. Det er bare, du ved godt bare, at jeg er ret sikker på, at det er vinden, der bare blæste det op. Nå, det er bare blæst rundt. Nå, sorry, bare. Jeg troede det var, fordi det var nogen, der havde Palæstina. Det er sindssygt. Jeg tror kun, der er folk, der godt kan lide sådan her. Knud, har du noget nytårsforsæt? Nej. Altså, Jeg har ikke så meget. Hvem er dig, Josef? Jeg ved ikke, hvad hans Josef er. Han har en YouTube-kanal, han vil gerne blive monetized på det. Ja, det er rigtigt. Det Hvad var det sidste år? nytårsforsæt. Hvad var det sidste år? Hvad? Hvad var det sidste år? Nytårsforsæt. Min nytårsforsæt sidste år, det var sådan sæt et goal vej mindre, det lykkedes jeg meget med. Jeg tabte mig 5 kilo, så. Okay. Altså, jeg tror, hvis jeg skal have et nytårsforsæt nu, ikke? Så tænker jeg måske, at det skal være, at jeg skal sådan, måske hjælpe folk lidt mere, sådan, fordi jeg føler bare aldrig, at sådan, fordi jeg vil gerne være et bedre menneske. Ja, okay. Men jeg tror ikke, det var det. Jo, det var det. Men har I noget at sige, sådan, vi tager slut af med? Jeg vil spørge, om har I nogle nytårsritualer? Nytårsritualer, okay. Og så bagefter det, tænker jeg, vi slutter. Ja, det kan jeg godt. Ja, okay. Nytårsritualer. Altså sådan, vi plejer altid at sådan, lave sådan, med sådan, hvad hedder det, sådan, inden sådan aftenen, sådan inden, når vi er færdige med at spise sådan efter, ikke? Så sådan, plejer vi alle bare noget gud, ikke?
Og så kaster vi knaldperler op på taget. Så Ja, op på taget. Hvad hvis I rammer vinduer? kommer jeg Så er det bare jo. så er det noget, jo ikke. Fordi jeg bor i lejlighed jo ikke. Ja. Så vi købte sådan 1000 knaldperler, ikke? Ja. Og så hældte I den bare ud over alt. Nej. Der er sådan en krasse under, så det er sådan, det skal være asfalt. Ja. Så sådan, der er sådan en væg til højre, ikke? Ja. Så fyrer man. Ja, der kaster vi den bare på, og der står ikke mærker på det. Der er mærker på væggen på det. Prøv at overveje, hvis man bor sådan, i sådan en lejlighed over for hinanden, ikke? Så skal man tage sådan et bomberør og skyde over på de andre. Ja, jeg er lidt dum, men ja. Jeg er ligesom Brøndby mod SK. Jo, så har du noget. Nej, okay, jeg tænker, at det var så det. Yes. Tak for at se med.